Oliver Sonne, pokalsejr over Randers her på udebanen, regnvåd onsdag aften. Da vi talte sammen inden kampen, der lovede du mig, at du ville fordoble din målkonto. Man må sige, at du holder, hvad du lover. Hvad var det for en kamp at vinde i dag? Ja, jeg kan godt lide Randers. Det er sgu et dejligt sted at spille fodbold. Det har det med at score, og det er selvfølgelig noget, jeg gerne vil blive ved med. Men det er da dejligt at kunne hjælpe holdet i dag, og endnu vigtigere, at vi går videre. Hvad var det for en kamp at spille ind i dag? Det virkede til at være lidt fysisk og duelpræget. Var det også sådan, I havde oplevet kampen? Ja, man kan sige, at banerne de bliver mere og mere slidte her i det her år, eller i de her årstider, undskyld. Og det præger kampen så selvfølgelig af, og det bliver en hård kamp, hvor der kommer mange dueller, men sådan skal man også kunne lære at spille fodbold, og det viser vi, det kan vi også i dag. Og pokal kvartfinale i foråret, hvordan lyder det i dine ører? Det lyder lækkert, det synes jeg. Jeg synes, vi får en dårlig første halvleg, det må jeg indrømme. Men anden halvleg, der viser vi, at vi gerne vil spille mere, og vi kommer ud med en helt ny energi, og synes egentlig også, at vi fortjener lige den, at vi går videre i dag.